Videotolkning? Nej, altså. Det første, jeg tænkte på, det var, hvordan skulle jeg som alene kvinde transportere alt det her udstyr selv? Så jeg vil sige, at jeg blev faktisk glædelig overrasket, da jeg fandt ud af, at du tager jo bare apparatet under armen. Det vejer ingenting. Men nu er jeg ærlig, ikke? Altså, jeg har det bare sådan mig og ledninger. Altså, jeg kan jo ikke ligge der og rode med stik og ting og sager. Altså. Nej, så jeg blev da rimelig paf, da jeg fandt ud af, at ved du hvad, man tager maskinen, og så stikker man ind i netstikket. Og så kører den. Det var da nemt nok. Ja, det er virkelig et test. Den kommer jo så, når man har en patient, og man skal bruge udstyret. Hvor kan man overhovedet komme i kontakt med den her tolk? Just a minute. Eine Momente. Tolk. Tolk, kan du se mig nu? Jeg sidder lige med en her. Kan du se mig nu? Så jeg blev da lidt glad for at erfare, det kun er 2 ting, du skal huske. Altså, du åbner for kameraet, og så tænder du for mikrofonen. Hej Fatima. Hej. Det er Birgitte, jeg sidder her med Amina. Marhaba, Amina. مرحبا. Men mareridtet det var, dengang jeg fandt ud af, at jeg selv skulle stille det op. Altså, jeg har det bare sådan, undskyld mig, tror I er kameramand. Hej. Kan du se mig nu? Ja, men jeg kan ikke se Amina. Nå for søren. Duk. Sådan, kan du se hende nu? Ja, det er fint. Godt. Ja, men nu kan jeg ikke se dig. Kan du ikke stille den et helt andet sted? Nej, men ved du hvad, efter et par gange, så fandt jeg da hurtigt ud af, at jeg skulle bare stille apparatet, så tolken kunne se mig og patienten, og at jeg kunne se patienten. Ja. Amina, hvordan synes du, det går med din graviditet? Hvordan har du det? Amina, ايه اخبار الحمل معاكي عامله ايه؟ يعني أنا منيحة بس تعبانة كتير وخاصة بالصبح يعني هيك منافسي بتلعب. Fint, men jeg er meget træt, og jeg får tit morgenkvalme. Ja, men det er meget almindeligt. Det plejer at gå over efter de første 3 måneder. Jeg synes faktisk, en af de ting, som jeg havde svært ved at finde ud af i starten, det var, når jeg undersøgte patienten, ikke? Skulle tolken så se med, eller hvordan? Så, Amina, hvis du lige trækker lidt op i din kjole, jeg kunne godt tænke mig lige at mærke dig lidt på maven. أمينة ممكن ترفعي فستانك شوية عشان عايزة أبص على بطنك. بس انتوا عم بتصوروا؟ Men optage det her? Nå, altså, altså hun mener, hun er med i en film, eller? Ja, men det var jo så indtil jeg fandt ud af, at man bare drejer apparatet væk. Godt, men Amina, hvis du lige er sød og trækker lidt op i din kjole, jeg kunne godt tænke mig at mærke dig på maven. أمينة لو سمحتي دلوقتي ارفعي فستانك عشان عايزة أشوف بطنك. Godt, men Amina, så er vi jo ved at være færdige for i dag. احنا خلصنا النهاردة يا أمينة. Og Fatima, tak til dig for tolkningen. Selv tak. Vi ses. مع السلامة أمينة. مع السلامة. Ja, men så farvel og på gensyn.
Det eneste, man skal huske, det er, at det er rigtig vigtigt, at man får lavet sine aftaler færdig med patienten, før man slukker for tolken. Can you wait? One moment, please. Okay, det er fordi, du skal have en ny tid. Hej Fatima, du er der stadigvæk? Ja, jeg har skam endnu.